Det er lang tid siden, vi har lavet nogle quiz. Quizzes, og vi skal lige lave nogle quiz. Altså, vi er nødt til lige at lave nogle hyggequiz, der ved, ikke? Vi venter lige på, Premier League starter igen, Champions League starter igen. Nu er international break, og nu er... ja, nu er pausen overstået med den internationale kampe, ikke? Landsholdspausen, som det hedder, og nu skal vi lige have en quiz, ikke? Og jeg har fundet en quiz. Jeg tror ikke, jeg kan finde flere quiz på dansk. Jeg har jo lavet, hvis man får med på kanalen for noget tid siden, så har vi lavet en masse quiz på dansk, men nu er det på engelsk, ikke? Så jeg håber, man kan engelsk på kanalen. Det kan man godt, ikke? Okay. 25 quiz i den her lækkerhed, og vi springer direkte ud i det, og jeg har fjernet kamera, så man godt kan se det, ikke? Okay, hvilke internationale hold spiller på Wembley? Okay, det kan vi godt, ikke? England, det kan vi selvfølgelig godt, ikke? Stille og roligt. Det synes jeg, det er en nem quiz, den her, ikke? Okay, hvilket af disse hold er ikke fra London, ikke? Chelsea i London, Arsenal i London, West Ham i London, det ved vi. Vi ved ikke, hvor i London det er, så meget ved vi ikke, men det må så være Wolverhampton. Det, altså, hvis jeg svarer forkert på det her, så er det helt sygt, ikke? Godt. Og kvindefodbold! Hallo? Det ved vi jo ikke noget om, jo. Men okay. Ja, hun har fået at se hende her, ikke? Det er rimelig sikker på. Vi har set hende før. Jeg har set hende et eller andet sted før. Hun har fået at se. Ikke? Og husk nu, vi snyder ikke i de her quiz her. Jeg skal nok svare forkert, ikke? Hun har fået at se, det er rimelig sikker på, ikke? Ja, hun er jo nok ikke fra Japan eller Nigeria. Det kan hun selvfølgelig godt være, ikke? Men... det er USA, det er man sikker på. Godt. Hvad står VAR for? Very awful referee. Ja, okay. Jamen, det står for Winter and Rupert, the names of the best referees in the world. Ja, okay. Jamen, det er jo, jamen, det er jo video, ikke? Det er jo ikke virtual, men video assist referee. Okay, det er lidt en baby quiz, den her. Okay. Ja, og det ved vi jo ikke. Hvor høj er et... ja, hvor høj er fodboldmål? Eller hvor høj er en stolpe? Ikke? Det ved vi jo ikke. Jo. Altså, det ved vi jo ikke. Altså, det gør vi jo ikke, vel? Og når jeg kigger herover, så kigger over på OBS'en, jeg kigger ikke på noget svar eller noget. Altså, feet. Ikke? Altså, hold op, det bruger vi jo ikke i Danmark, jo, vel? Hvis det havde været centimeter, så havde vi bedre kunne connecte det. Jeg ved det ikke. Lad os sige 6. Jeg ved det ikke, om det er rigtigt eller ej. Hvilke hold spiller på Anfield? Det er svært at vide. Det er Liverpool, okay? Hvilken engelsk klub er kendt som det røde djævle? Ja, og så spiller United her. Okay, nu har jeg været United-fan i 30 år, så hvis jeg svarer forkert på det her, så stopper alt, ikke? Godt, United, fint. Hvor mange løver er der på engelske badge? Og det er jo Three Lions, ikke? It's coming home, ikke? Three Lions on a shirt, ikke? Så det er de tre løver for England. Det er jo, det ved man jo, hvis man bare støder lidt, ikke? Tre løver, ikke? Trick question, der er en Lions. Det er en svarmulighed. Okay, tre løver, ikke? Godt. Hvilket landshold spiller Pogba for? Det er Frankrig, babe. Godt. England har vundet World Cup verdensmesterskabet en gang. VM en gang. I hvilket år løftede de trofæet? Og det er 1966, det ved vi. Det ved vi. Så meget ved vi, ikke? 1966. Indtil videre tror vi, at vi svarer rigtigt på alle undtagende den, med hvor høj stolpen var. Det ved jeg sgu ikke. Godt. Hvor lang er et... altså, den her quiz, altså, den er lavet til nogen, der ikke ved noget om fodbold, for eksempel. Altså, som min mor, for eksempel. Så hun kunne ikke svare rigtigt på alt det her, vel? Hun ville ikke vide, hvornår England vandt værmeskabet. Hun ville heller ikke vide... du ved, hvilken klub, der ikke var i London, for sådan noget, du ved, ikke? Altså, men altså, hvis man ved bare lidt om fodbold, så er det rimelig nemt, ikke? Det er selvfølgelig 90 minutter, hvor lang en kamp er, ikke? Godt, okay. Hvad sker der, hvis en dommer viser, at spiller i rødt kort? Ja. They get sent off from the pitch. They have to do 10 laps around the ground. Skal vi 10 omgange rundt? Ja, okay. De andre hold får et gratis mål. They get detention after the game. Okay, ja, de ryger ud af banen, ikke? Tour force. Er teamer allowed to have more at any time? Nej, det kan man ikke. Det er jo falsk, jo. Man må ikke have mere end 11 spillere på banen, men det er jo falsk, jo. Nej, hold op. Kvindefodbold. Altså, og igen, der er ikke noget galt med kvindefodbold. Kvindefodbold, det er fint. Det ved jeg ikke, om det er. Det er sikkert fint. Men jeg ser det sgu ikke, okay? Det interesserer mig sgu ikke, men baby, det gør det sgu ikke. Ja, og hvem er kaptajnen for det engelske nationale hold? Jeg har aldrig hørt noget om det her. Er det hende, der er? Jeg ved ikke, hvad hun hedder. Hvad skal vi sige? Jeg har måske hørt den navn før. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Det var helt væk. Okay. Hvilket Premier League hold er femme for Black and White Stripes? Ja, Newcastle, de har jo sort og hvide striber.
Det ved vi. Newcastle er lige blevet købt af Saudi-messerne, hvor vi må forvente, at Newcastle kommer til at ramme en eller anden form for top her. Inden for næste år, ikke? Det bliver vildt, ikke? Det er Newcastle, ikke? Godt. Nemt. Oh. Hvad for en, hvilket dyr er der på Leicesters badge? Og det er en ræv, ikke? Af fox, ikke? Så det er nemt nok at se. Det kan man også, godt se det her, ikke? Det er i hvert fald ikke en kat, og det er i hvert fald ikke en hund, ikke? Og det er i hvert fald ikke en ulv, vel? Så det er en ræv foxebasse. Nemt. Og det er jo nemt det her. Hvilken engelske legende er gift med Victoria Beckham? Og det er jo, ja, Stormzy. Er det en musikged? Ja, men det er jo Beckham. Det er David Beckham, jo. Det ved vi jo. Det er fandme nemt. Hey, shit, det var nemt. Okay, det er godt. Hvor mange gange har Brasilien vundet VM? Fuck, man. Hvor mange gange? Okay. Det er ikke 0. Det er heller ikke 2. Okay. Pelé har vundet 3 gange. Okay? Det er nemt nok. Pelé har vundet 3 gange, og det var back in the day. Nu kan vi ikke huske præcis årene, vel? Men Pelé 3 gange, ikke? Okay? Og så har de vundet i 94, det var den første VM-slutrunde, jeg så. Og i 2002 vandt de også. Så det må være 5 gange, ikke? Okay? Pelé 3, og så 94, og så 2002 vandt de. Over Tyskland i finalen 2-0, 2 gange Ronaldo, ikke? Okay? Godt, 5 gange. Den er sikker. Godt. Hvilken klub vandt skotske liga? Vi følger ikke med i den skotske liga, men vi ved, at i Skotland der er der kun Rangers og Celtic, og jeg følger altså ikke lige med i, hvem der har vundet for 2 år siden. Så ja, det er enten Rangers eller Celtic. Vi tager Rangers. Whatever, ikke? Hvilke hold spiller Harry Kane for? Tottenham, den var ikke så svær. Godt. Hvilke hold er Kanariefuglen? Norwich, måske? Hvad? Det ved jeg faktisk ikke. Ja, okay, det ved jeg faktisk ikke. Det kan godt være, er det Brighton? Okay, vi tager Norwich. Det kan godt være, det er Brighton. Jeg ved det ikke. Okay. Hvilke skotte... Så må op med de der skotteklubber. Hvilke skotteklubber har et mål på deres badge? Ja, det ved jeg sgu ikke. Men det er i hvert fald ikke Celtic eller Rangers. Så det er måske... At det der Heart of... Mythologien ved jeg ikke, hvad jeg er. Så vi tager på din. Aner det ikke. Hvor mange hold spiller i VM? Og det ved vi jo godt. Vi har lige researchet det. Det er 32 hold til VM. Og om 4 år er det 48. Så det er 32, ikke? 32, det er godt. Det har vi lige undersøgt for nylig, ikke? Så den er stensikker. Hvilken fodboldstjerne er på coveret af FIFA 20? Og det er Hazard, ikke? Det kan vi se. Det er Real Madrid, ikke? Og ja... har vi jo spillet meget FIFA. Hvis man ikke kender Drake i missen, så ved man jo, at Drake han har spillet meget FIFA. Og ja, det var Hazard, ikke? Det vil sige, Messi, det har jo ikke noget med Real Madrid at gøre. Uni har ikke noget med Real Madrid at gøre. Hazard skiftede jo til Real Madrid, ikke? Og ja, det er sgu ikke Ronaldos hånd, det her, vel? Godt. Det er Hazard, missen. Og inden vi trykker, så bør vi sige, hvor mange vi får rigtige. Jeg tror måske, jeg har 2 fejl. 2 fejl max, ikke? Jeg har ikke mere end 2 fejl, vel? Hazard, vi kører. Okay, sidste. Er hvem spiller på St. James Park? Newcastle. Godt. 22 ud af 25. Okay, kan man se, hvem jeg svarer forkert på? Nej, det kan man ikke. Okay. Ja, 22 ud af 25, og det må være de der kvindespørgsmål. Altså, dem jeg har... Nå, okay, nu kan man se det her. Newcastle er rigtigt. Hazard er rigtigt. 32 er rigtigt. Aberdeen, der var så et skud i togen. Norwich, Kanariefuglen er rigtigt. Tottenham er rigtigt. Og når jeg hvem vandt Rangers eller Celtic, det var 50-50. Brasilien rigtig, Beckham rigtig. så videre. Og ja, fine fodbold. Jeg ved ikke nok fodbold, vel? Og det var falsk det der er, og de ryger af banen 90 minutter. Og så England vinder Frankrig. Free Lions, United, Liverpool herop. Og så ved jeg ikke hvor højt målet var, vel? Så ja. En kvindefodbold, hvor høj fodmål er i feed, og hvad fanden var den sidste? Hvem der vandt det skotske mesterskab, ikke? Udmærket, ikke? Jeg tænker at finde nogle quiz. Vi skal finde nogen, der er lidt sværere end det her, ikke? Men vi kan godt lige lave nogle quiz en gang imellem, mens vi lige venter på, at Premier League er tilbage, ikke? Vi skal lave en quiz om dagen, bare lige hygge, ikke?
Husk at like den her video, hvis du er tilfreds med mit resultat. 22 af 25. Jeg er rimelig tilfreds, ikke? Hej.